né? Ciao. Ja, for lige at vide, at golfen den kører også med firehjulstræk, så den har en klar fordel her i dag. Ved at kravle op igennem klassementen derovre, den gule og blå, den kører med firehjulstræk. Det er normalt ikke noget, vi tillader, men når de er oppe og laver opvisning, så synes vi, det er sjovt at kigge på, men de kører ikke med over på en. Men det er helt sjovt at se, hvor stor forskel det gør sådan en dag som i dag at have firehjulstræk. Men det er nok fordi, det er lidt hårdt pumpet med en turbo og lidt. Det er ganske normalt, men det ser godt ud. Det er jo ikke. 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 Det er jo ikke.